Hej. Den her video den handler om litteraturlister og hvordan man laver den i store opgaver som SSO, SRP og SAO. Og en litteraturliste, det er måske sådan det sidste afsnit man skal have med i sin opgave og står sidst, og det er her det er en samling af det materiale man har brugt til at skrive opgaven, og alle de henvisninger man har lavet skal bogen eller hvad man nu har brugt, avisartiklen, eller hvad man nu har brugt, skal stå på litteraturlisten. Så alle henvisninger skal man også kunne finde bogen, eller artiklen, eller hjemmesiden, man har brugt på sin litteraturliste. Og der er lidt forskellige måder at gøre det på, men her er en måde, man kan gøre det på. Altså hvis man har en bog, så er det første, man skal skrive, det er forfatteren til bogen. Man skal skrive årstallet, bogen er udkommet på, navnet på bogen, eventuelt udgave, hvis der er udkommet flere gange, så man, der kan godt nogle gange være nogle forskelle i, hvad der står, eller hvad side man kan finde tingene på. Og så hvilket forlag der er der, ikke? Og her har vi så et eksempel fra økonomibogen, som er skrevet af Andersen og Schjødt i 2018. Og det er en anden udgave, og det er fra forlaget Columbus. Så kan man hurtigt genfinde den bog, man har brug for at tjekke noget af det, I har skrevet. På samme måde med artikler, så sætter man forfatteren først, så sætter man den dato, at artiklen er udkommet på, så skriver man navnet på artiklen, hvilken avis den har været i, eller andet, hvis man finder noget, der ligner en artikel et andet sted, og så et link. Så her er det så Tine Hansen, der har skrevet den 17. Nej, i 2017, den 4. marts har han skrevet, skræmmekampagner virker ikke på de unge rygere, vi føler os udødelige, og den er udkommet i Politikken. Og så har man så et link til, hvor man har fundet den. Så det er den måde, man laver artikler på. Og har man fundet den i en rigtig avis, så er der selvfølgelig ikke noget link her. En hjemmeside, der kan være forskellige ting, man bruger fra hjemmesider. Så her har jeg et eksempel, som man har en underside inden for Danmarks historie. Så skriver man først, hvad undersiden hedder. Den hedder Danmarks indvandring til Danmark efter 1945. Hvad er hjemmesidens navn? Den hedder danmarkshistorien.dk, og så den dato, du har fundet det på, eller brugt det på, ikke? Sidste gang du var inde på det, og så et link. Så det er den her måde, man laver en litteraturliste på. Det vil være, som regel være det sidste, man laver den sidste dag, når hele teksten er skrevet, og opgaven egentlig er færdig, så laver man den her litteraturliste, så man ens vejleder eventuelt kan tjekke de oplysninger, man har haft i den. Godt, jeg håber, at I kan bruge den her video.